For lige at slutte af med min egen dokumenterede arbejdsproces, så har jeg gennem egne eksperimenter forsøgt at skildre og give eksempler på, hvordan man kan arbejde med graffiti og street art i undervisningen, og udvikle sin egen personlige stil og udtryk. For mig har det været vigtigt at illustrere betydningen af at finde inspiration i andre stilarter og eksperimentere og derigennem finde en egen stil. Jeg har mine teknikker ønsket at, jeg har min arbejdsproces ønsket at dokumentere brugen af de forskellige teknikker og udvikle min start inden for street art. Det viser sig at være en meget stor proces at gribe over, men jeg synes alligevel, jeg har fået produceret nogle forskellige værker, der illustrerer genrerne inden for graffiti og street art godt. Selvom jeg har forholdt mig undersøgende og været rundt på locations, så vil jeg gerne have mere tid til at eksperimentere med genren street art. Jeg blev blandt andet meget fascineret af en række stencils, som jeg oplevede undervejs, hvilket inspirerede mig til også at forsøge min arbejdsform selv, noget jeg selvfølgelig gerne skal kunne se i mine eksempler, som jeg har vedlagt. Jeg har dog sammen mere tid til at udforske, som måske er kernen i min undervisningsplan, nemlig at arbejde med det satiriske, politiske og provokerende budskab gennem et specielt motiv. Jeg har dog i mit eksperiment lagt ud, som jeg har lavet ud til jer, udforske teknikkerne kan man sige mere, da jeg ser det som et oplagt mulighed at bruge læremidlet i praktikken også. Jeg har gennem mine værker forsøgt at tydeliggøre min strand og min personlige udtryk, men det er noget, der er en længerevarende proces. Måden jeg eksperimenterer med teknikkerne på, kan fremhæves i stencilarbejder, hvor jeg blandt andet har måttet skifte papir, tegne tydeligt op, dække til med tape, så det er nemmere at skære i, og arbejde med skygge og kontrast for at få motivet ordentligt frem. Jeg har i nogle af mine figurer forsøgt at give dem form, hvor de fremstår som et budskab. Eksempelvis hånden med fingeren, der peger i forhold til, eller hånden, der peger. Selvfølgelig. I forhold til den undersøgende proces, så har jeg været på byforretning for at finde inspiration til mine egne værker. Samtidig har jeg brugt internettet og været på biblioteket for at låne bøger om husmanavnsværker. Hvis I kigger på selve eksemplerne, som jeg har vedlagt, så har man set nogle forskellige udtryk, både det her stencilarbejde her, men man kan også se, at nogle af figurerne, de har kan man sige, et indbygget budskab uden nogen tekst, det vil sige, at de opfordrer til noget, eller kan man sige, har en virkning i sit eget motiv. Det håber jeg selvfølgelig er noget, I kan lægge mærke til, og noget, jeg selvfølgelig også har forsøgt at arbejde frem til. Tak skal I have.